Smukke mennesker spiller de sidste toner. Så vi tak endnu en gang til jer. Hvis I har lyst til at støtte dette lille orkester, så køb vores CD. Den koster 50'er. Også selvom I kan høre det på Spotify. Næsten gratis. I har været et dejligt publikum, og I ser brændt godt ud herfra. Tak skal I have.
Neff, Irizarry, Mathias, Heise, Jakob Hatholt, Andreas, Markus, råber du af? Der var du. Martin Fabricius, tak skal I have.